Velkommen til endnu en udsendelse her på TV Fritid, hvor vi har fokus på den danske folkekirke, og helt specifikt så skal vi i dag tale om påsken. Og jeg er glad for at have dig med igen. Vi har lavet en udsendelse omkring julen sidst kendt, og i dag så skal vi jo så beskæftige os med et emne, som jeg ved, der betyder noget for dig, og det er nemlig påsken. Først og fremmest, prøv lige at fortælle lidt om dit forhold til påsken. Du er jo sognepræst, det skal vi lige huske. Ja. Jamen, jeg kan da lige starte med lidt hverdagsfortælling. Altså det vigtigste for mig i påsken er selvfølgelig det, som vi læser om i Bibelen, men påsken er jo også mange andre ting. Jeg har jo selv været lærer før, og bare det at holde påskeferie, det er jo noget stort, og jeg havde lige konfirmander i går, og så spurgte jeg, hvad de skulle i påskeferien. Vi hørte sådan lidt forskelligt. Men påsken er jo en dejlig tid. Man mærker sådan, at foråret kommer frem, og efter en mange arbejdsuger, så er man ferie. Og vi har da haft sådan, eller vi har flere traditioner i vores familie. Vi har tit noget fødselsdag i påsken, og så har vi påskefrokost. Og så min familie kommer jo fra Tyskland, så hver gang det var påske, så har påskeharen jo været der. Og så lå der nogle påskeæg i haven, og vi skulle finde dem, og der var selvfølgelig chokoladepåskeæg. Og den tradition har vi ført videre. Jeg er selv voksne børn nu, og hvis I ser nogen, der løber rundt her i påsken, så er det vist, når de er hjemme, så skal de lede efter påskeæg. Det er simpelthen sådan en fast tradition. Så det er jo, der er jo mange traditioner ved påske. Men det, der betyder mest for mig, det er selvfølgelig selve påskens indhold med Jesu død og opstandelse og alt det betyder. Det betyder rigtig meget for mig. Ja. Ja, og det er jo sjovt, du siger det her med, at det er jo blevet noget, som fuldstændig har manifesteret sig i vores samfund som en fast, et sted, folk har ferie, en pause. Men det er måske de færreste, der tænker over, at det her, det kommer jo fra kristendommen. Ja. Altså vores kristne traditioner. Ja. Der er jo nok mange, der vil sige, at julen er kristendoms største højtid, og der synes jeg jo, at julen er jo vigtig, og det er jo det, vi snakker om sidst med, at Gud blev menneske, at Jesus blev født, men man kan sige, at påsken er jo det, der skaber en forbindelse mellem Gud og os, fordi det, at Jesus han døde og opstod for os, det er det, der gør, at vi ifølge Bibelen kan leve i et nyt forhold til Gud. Så derfor synes jeg egentlig, at påsken er en større fest, hvis man skulle se sådan på det i forhold til vigtighed. Så ja. Hvis vi skal kigge lidt på selve påskedagene, altså kan du prøve at hjælpe os lidt med at forstå, hvad sker der på de her dage her, skærtorsdag og langfredag? Ja, skærtorsdag er jo aften, hvor der sker rigtig mange ting. Skærtorsdag er der faktisk flere kapitler i Bibelen, der handler om skærtorsdag, men noget af det vigtige er selvfølgelig, at nadveren bliver indstiftet. Altså Jesus han brækker brødet og siger, det der er mit legeme, og så sender han vin rundt, og så siger han, det der er mit blod. Og dengang har de højst sandsynligt siddet på gulvet. Vi læser også om, at han vaskede deres fødder, og dengang var det jo normalt, at man kom med beskidte fødder, og så blev de vasket måske af en tjener, men der vælger Jesus at vaske disciplenes fødder, og også viser, hvordan han er ydmyg der. Og så en stor ting er jo også det her med, at han siger, at den, der døber brødet med mig nu, det er den, der forræder mig. Og det er jo så Judas, der gør det. Og så har vi også, at der sker alt det her med, at de går ned i Getsemane have om natten, og hvor disciplene falder i søvn, og Jesus han sidder og beder, og han ved, at han skal dø, og beder om, at han må være fri for at dø. Mm. Så der er en masse drama i påsken også, og så bliver han sendt til forhør, og de vil have ham dømt til døden, og så videre. Der er jo rigtig mange kapitler, der handler om skærtorsdag og natten til langfredag, hvor han så dør. Så det er skærtorsdag, ganske kort fortalt, ja. Ja, du er jo præst, altså hvis du skulle prøve at fortælle lidt om, hvad betyder de her kapitler? Nu snakker vi om nogle af det er jo nogle meget essentielle kapitler i Bibelen, vi taler om her. Mm. Altså, og som jo også som fylder meget i den her større mytologi omkring, hvad kan man sige, kristendommen, ikke? Altså, hvad er det her for en slags fortælling, vi er ude i her? Jamen altså, man kan sige, når du læser de 4 evangelier, så fylder selve korsfæstelsen, eller påsken, den fylder faktisk rigtig meget. Der er selvfølgelig beretning om Jesus, der går rundt i de forskellige byer og helbreder mennesker og sådan noget, men faktisk alle evangelierne fylder påsken meget, og det er fordi målet med beretningen om Jesus er jo netop, at det hele fører hen til det, der skete påske. Og det er også i det lys, man læser alle de andre evangelier.
Og vi rammer jo så langfredag, hvor Jesus han dør på korset. Og det er jo også mange aspekter i det. Hedder det langfredag, fordi det er simpelthen, at det er en lang og pinefuld død? Det kommer faktisk af, at det er lige præcis rigtigt. Langfredag er faktisk, at det var jo en lang dag at hænge på korset. Og at Jesus han så dør der, det er jo en lang fredag. Og jeg ved ikke lige, hvor vi skal starte. Altså noget, jeg er meget fascineret af ved langfredag, det er jo, at Jesus han siger nogle ord på korset. Og der er lige nogle enkelte ord, jeg kan fremhæve. Der er jo, han siger jo, at et sted, hvor han hænger ved siden af 2 røvere, som er dømt til døden, og det, der går forud, er jo, at Jesus han bliver kaldt foran i forhold til det jødiske råd, og præsterne, de vil gerne have Jesus dømt til døden. Og det er jo egentlig virkeligheden, fordi at han tager deres arbejde. Altså, de var jo farisæerne, det var jo, og præsterne, de ypperste præsterne, det var dem, som var de øverste åndelige folk, og så kommer Jesus og får en stor flok, der følger ham, og de var sure på ham. Og så er det jo det her med, at Jesus kommer frem for Pilatus, som var den romerske hersker dengang i det lokale område. Og Pilatus kan jo heller ikke se nogen skyld i Jesus. Men så kommer han frem for de jødiske præster og folket, og så har han en forbryder, der hedder Barabbas, som er dømt til døden for et mord, tror vi nok. Og så spørger han, hvem skal jeg løslade, Jesus eller Barabbas? Og så råber de jo, Barabbas, Barabbas. Og det, der så sker, er jo, at Pilatus han så siger, jeg har ikke skyld i denne mands død, men jeg overgiver, I får lov til at gøre det, og så vasker han sine hænder. Og så er det så, at Jesus han bliver dømt til døden. Men så da han så, nogle af de der 7 år på korset, det er jo, at han kommer til at hænge ved siden af 2 røvere. Og den ene røver, det er så ikke Barabbas, men en anden, som også har måske begået et mord. De kommer til at snakke sammen, og så siger den ene røver, husk mig, når du kommer hjem i dit rige. Og så siger Jesus de her meget fantastiske ord, i dag skal du være med mig i paradis. Og det, jeg synes er et stærkt billede ved det er jo, at hvis man ser for sig, at røveren dør og kommer hjem, paradis er også svært, hvad er det? Men røveren kommer hjem til Gud i paradis, så den første, der kommer med Jesus hjem til ham i paradis, hvis man skulle blive det billede, det er jo en røver, en, der måske har begået et mord. Det er den første, der ledsager Jesus ind i paradis. Så det er jo et af de ord, Jesus siger, i dag skal du være med mig i paradis. Og det synes jeg, det er et stærkt billede på netop det her med, at Jesus han døde for os, og der er ikke nogen af os, det er jo ikke noget med, at vi har gjort alt muligt dumme ting i livet, men når den første ledsager er en røver, så viser det også, at vi kan jo alle sammen være med, om vi så har gjort store eller små dumme ting. Det er jo, ja. Og der synes jeg også, at vi er jo helt inde i noget af essensen af det nye testamente frem for det gamle testamente, hvor vi har en hævngær i Gud, hvor vi lige pludselig så skal vi til at tilgive og vende den anden kendt til. Ja. Altså det er jo, det er nærmest den her om, hvad siger du, Barabbas? Barabbas, ja. Altså den her fortælling med ham er jo helt essentiel i virkeligheden, i den nye forståelse af, hvad vi som mennesker skal blive bedre til. Ja. Og det er jo også, altså hele baggrundstæppet for Jesu død og opstandelse, det er jo det gamle testamente. Ja. Og det gamle testamente var jo en tid, hvor jøderne de bragte mange ofre i deres tempel. De havde jo et tempel, og så hvis man skulle have tilgivelse for et eller andet dumt, man havde gjort, det kunne være, at man havde snydt en, eller man havde bedraget en, eller man havde bagtalt en, så kunne man som jøde gå ind i templet. Der var sådan tre indretninger. Der var noget, der hed foregående. Det var, at man ofrede mange dyr, så du kunne komme med en ged, eller en due, eller et eller andet, og så skulle du slagte den, og så fik du tilgivelse. Ja. Og så er der jo også, jeg ved ikke, om jeg skal fortælle videre, der var jo så også det allerhelligste. Ypperste præsten, han slagtede et dyr i forgården, og det var det forreste del af templet, det kunne være en tyr og en ged, og det blev så stænket ind på alteret, det allerhelligste. Og da Jesus døde, der blev forhænget i tempel flækket fra øverst til nederst. Og det vil sige, det var et brud med den jødiske offertradition. Altså nu skulle man ikke længere ofre for at få Guds velbehag, for at få Guds tilgivelse. Så det, at Jesus døde, var en ny ære, der begyndte
Og det blev så vist ved, det står egentlig bare i en sætning, at da Jesus udåndede, der blev forhænget flænget fra øverst til nederst i templet. Det kan være, at der kun var en, der så det, eller sådan noget, men det var i hvert fald vigtigt for skriverne af Det Nye Testamente at få det med, at det var en ny tid, da det blev indledt der. Der er lige et par ord mere, jeg synes, man skal tage med fra langfredag. Jesus siger jo på korset, inden han dør, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Og det synes jeg også er en tankevækkende sætning, at jeg mener, at noget af det værste, man kan opleve i sit liv, er at være forladt af Gud. Altså jeg har selv sådan, at der kan ske mange ting, at man kan opleve modgang og slag, men tænk så, hvis Gud ikke var der. Det ville jeg jo synes var helt forfærdeligt. Og Jesus han oplever den her stund at være forladt af Gud. Men det, som jeg synes er en stærk tanke, det er jo også, at Gud forlod Jesus, for at vi ikke skal være forladt af ham. Det er jo en meget stærk tanke, at Jesus blev forladt i den stund, for at han ikke skal forlade os nu. Og så er der et andet ord, som bliver sagt, hvor Jesus så siger til sidst, det er fuldbragt. Og det er jo det her netop, at da Jesus døde, og det er det, jeg var inde på før, det var det offer, der blev fuldbragt for os alle. Så der er nogen, og så siger han også på et tidspunkt, jeg tørster, og det er jo det med, at det viser også, at han var et rigtigt menneske, der led døden for os. Men det er jo stadigvæk voldsomt for os, det der med, at Jesus skulle dø på korset. Det er jo svært at forstå. Jeg fortalte dig også lige før, at jeg havde sådan som sådan lidt research før, så jeg er måske sådan lidt mere jeg er måske ikke sådan klassiske kirkegænger. Så jeg den her Passion of Christ, og det er jo Mel Gibsons den her meget morbide film, lad os sige, sådan, hvor man virkelig, altså så blodig en film, som man overhovedet kan, og noget af det, jeg ikke kan lade være med at tænke på, det er, altså, det er jo en brutal død. Altså, han giver sin søn her. Ja. Nu snakker vi om, at der er blevet i Det Gamle Testamente, man skulle ofre sine sønner og geder og alle mulige ting, men Gud laver jo så måske det aller sidste offer, som også er et meget brutalt og blodigt offer for menneskeheden. Ikke? Men hvad er symbolikken i? Altså, hvad skulle han egentlig dø for? Ja, og det er jo nemlig et stort spørgsmål, fordi for os i nutidens Danmark synes vi, det lyder mærkeligt. Men vi skal forestille os, som jeg også nævnte før, at det var jo en kultur, hvor man ofrede mange ting for at være god nok i Guds øjne. Og dengang for dem, der fulgte Jesus, de kom jo også fra en jødisk kultur. Og da Jesus døde på korset, forstod de ikke i første omgang, hvad det var, men da han så var død og opstod igen, så kunne de jo egentlig godt se en sammenhæng mellem, at de var jo vant til at ofre en masse ting. Og det er nemlig i The Passion of Christ, nu er det godt nok mange år siden, jeg har set den, men der er meget med blod og sådan noget. Den er meget mobil. Og det er selvfølgelig Mel Gibsons fortolkning, men det her med blod, der skulle udgydes, det lå jo meget i den jødiske tankegang, at der skal udgydes blod for at få tilgivelse. Men så har vi så også en beretning i Det Gamle Testamente, som er sådan et førbillede på det, der sker på korset, og det er jo netop, at Abraham ofrer sin søn Isak
Altså det er jo der, hvor de går ud. Isak er jo en søn, Abraham har bedt om at få, og det er jo et fantastisk, at Sara får sønnen i en meget sen alder. Det er jo i hele taget, hun var en rigtig gammel kvinde på 90 år, tror jeg, og så får hun en søn. Og så da han er en 14-15 år, så siger Gud til Abraham, gå ud, du skal ofre din søn Isak. Og så læser vi, hvordan de går sammen ud til et sted. De går måske et par dage, og så kommer de op til et bjerg, og så vil de lave et brandoffer, og Isak tror, at de skal ofre, ligesom jøderne gjorde. Og så spørger Isak, hvad er det for et dyr, vi skal ofre? Og så sker der så det, at Abraham, han vil simpelthen ofre sin egen søn. Og så lige det, han skal til at stikke kniven i Isak, så kommer der en stemme fra himlen, stop. Og så siger Gud til Abraham, fordi du gjorde det, så ved jeg, at du elsker mig overalt. Og beretningen om Abraham er jo også fuldstændig uforståelig for os, fordi hvis jeg fik at vide, at jeg skulle ofre min datter for Gud, selvom jeg tror på Gud, kunne jeg aldrig i livet finde på det. Så det er jo simpelthen så uvirkeligt for os, den her tankegang. Men dengang i den jødiske tankegang var det jo en tanke om, at når du, altså man kan sige, det er jo det ultimative kærlighed, at man egentlig, selvom vi så svært ved at forstå det, at man går så langt, at man er villig til at ofre ens allerkæreste. Det er sådan, vi skal forstå det. Men stadigvæk er det meget uforståeligt for os, men det er den sammenhæng, vi skal se det, at Gud han offrer sit allerkæreste for at redde os. Det er jo... Og han tager, jeg synes også, man skal lige sige her, han tager jo også menneskehedens lidelse på sig. Ja, lige præcis. Altså det der med al jeres lidelse, I går med, altså det kender vi. Altså alle mennesker lider i perioder, ikke? Ja. Vi oplever forfærdelige ting. Altså det er jo også noget med, altså Jesus, han skulle lide så hårdt. Ja, og man kan selvfølgelig spørge, når Gud er Gud, kunne jeg nok ikke bare sige pyt. Og det er jo også, det kan jeg ikke svare på, men der ligger det der med helt i den jødiske traditioner, det er, at der skulle offres noget. Men vi mennesker har jo også selv den her nu til dags, at hvis jeg spørger folk, hvad er en god kristen, så siger de, det er en, der ikke lyver, det er en, der gør gode ting, det er en, der hjælper og sådan noget. Så jeg siger, nej, det er det ikke, fordi så er det jo igen ofre noget til Gud for at være god nok. Det, der er tanken i kristendom, er jo netop, at vi ikke skal gøre noget for at være gode nok, men vi modtager Guds kærlighed. Vi har barnedåb i kirkerne her, hvor vi også døber, fordi de er Guds børn fra starten, og de bliver bekræftet i dåben. Men grunden til, at vi skal gå gode ting, det er jo fordi, vi gør det ud af kærlighed. Det er jo det, der egentlig er grundtanken i kristendommen, at Gud han gav sig selv for os, han døde og opstod for os, og derfor, ligesom vi måske selv oplever som forældre, at vi gør ting af kærlighed, eller vi gør ting til vores mennesker af kærlighed, fordi vi gerne vil, fordi vi kan mærke, at det gør os godt. Det er jo egentlig den tankegang, der ligger i det. Ja, så er der tilgivelsen, ikke? Det er nemlig også tilgivelsen, ja. Jeg synes, du siger noget vigtigt her omkring, at det her med, at man... Ja, vi er fejlbarlige. Det er ligesom om også... Jeg synes også, der ligger et budskab i, at I mennesker, I er fejlbarlige. Jeg tager røveren med ind i himmel, i paradis. Ikke? Ja. Det, der er vigtigt, det er, at I beder om tilgivelse. Ja, og det her med tilgivelse er også en enormt imponeret tanke. Jeg havde faktisk i søndags prædikede jeg også om, at vi var tilgivet, og så kom jeg til at snakke om en, der hedder Peter Bastian. Han var jo en af Danmarks bedste fagotister. Han spillede fagot, og han var jo så, jeg var engang til foredrag med ham, han kunne, hvis han skulle spille, så kunne han finde på at blive hele natten, fordi han skulle bare være god. Og respekt for det. Men han blev så døbt i en alder af 73, og så skrev han bogen Altid allerede elsket. Og det han sådan blev bevidst om, og det var kort før han døde, det var jo, at jamen, Guds kærlighed har jo altid været der som bagtæppe. Det er jo egentlig bare med at få øjnene op for det. Altid allerede elsket. Og det er jo en fantastisk tanke, at vi skal ikke gøre noget for at være gode nok. Vi er faktisk elsket. Og det er jo det, der er en livskraft også for mig, at jeg er allerede elsket. Men nogle gange er det også svært ved selv at tro på det. For det er jo svært at favne, at vi allerede er elsket, som vi er, fordi vi laver så mange dumme ting. Og vi gør ting, vi fortryder. Og sådan er livet. Men det er derfor, Gud han er der som et bagtæppe.
kendt. Langfredag bliver overstået, og så kommer påskedag, som i virkeligheden er første og anden påskedag. Ja. Hvad er det, der sker her? Ja, altså, der er jo flere beretninger om påskedag i Nye Testamente, og der er også lidt forskelle i dem, og det kan man så sige, hvorfor er der det? Men noget, jeg tænker på ved påskedag, som er en enormt stærk beretning, det er jo, at man læser et sted, at kvinderne de kom ud for at salve liget påskedag. Og så læser vi om Maria, det er ikke Jesu mor, det er en anden Maria. Hende og nogle kvinder, de kom ud, og så fandt de graven tom. Og så løb Maria hen og hentede Peter og Johannes, og så løb de ind i graven. Men det, der er specielt, er så, at Maria, hun var simpelthen forstenet i sorg over, at Jesus var død. Så de andre gik ind i graven, og Jesus var væk, så gik de ud igen, og hun stod faktisk ude foran graven og var forstenet i sorg. Hun kunne simpelthen ikke få sig til at kigge ind i den grav. Og sådan kan vi mennesker også opleve, at vi kan have noget, der rammer os i vores liv, så vi bliver rigtig kede af det, og vi kan ikke komme videre. Men det, der så er fantastisk ved den beretning, det er, at hun på et tidspunkt vælger at kigge ind i mørket. Og så kigger hun ind, og så møder hun 2 engle, og så spørger hun, hvor er Jesus henne? Han er ikke her. Og så vender hun sig om, så ser hun en hun tror er havemanden, og så spørger hun havemanden, hvor har de lagt Jesu lig? Og det er jo så Jesus, der er havemanden, og så siger Jesus til hende, Maria, så siger hun Jesus. Og så opdager hun faktisk, at Jesus han er levende igen. Og det, der er stærkt ved beretningen om Maria, er, at hun kigger ind i mørket, og så oplever hun lys. Og det tankevækkende er jo også, at Jesus står lige ved siden af hende hele tiden, men hun ser ikke, at Jesus er der. Og det er jo det, der er særligt ved det her med, at Jesus er opstået, at han er her. Jeg vil jo sige og påstå, at Jesus han er lige ved siden af os hele tiden. Han er til stede, vi kan bede til ham, vi kan lytte til ham, vi kan være stille. Ofte så ser vi ham ikke, fordi vi er måske forstenet i vores sorg, eller i de ting, der er svære for os. Mm-hmm. Og jeg siger jo ikke, det er sådan en quick fix, fordi jeg taler jo næsten ugenligt med folk, der har mistet den nær pårørende. Jeg mistede selv min far for 2 år siden, der døde af en langvarig sygdom. Så det er ikke sådan, jeg står her og siger, at sorgen forsvinder bare, men når man er i sorgen, og det kan være lang tid, så vil jeg så alligevel påstå, at Jesus er ved siden af. Og jeg vil sige, at der er et lys i mørket, også selvom man ikke kan se det, også selvom alle følelser skriger imod. Så er han der. Vi ser måske kun en havemand, men han er der. Han kan også møde os gennem andre mennesker. Og det er jo for mig det, der er opstandelse, det er påske, at Jesus han har overvundet døden. Døden, som man oplever, som vi alle oplever, vi skal alle sammen dø. Vi er med til begravelser og bisættelser, men der er et håb. Der er et håb om, at der er noget efter døden. Det synes jeg, det er stærkt ved påske. Det er jo, vil jeg sige, nu skal jeg ikke sidde og holde en prædiken her. Det er jo et interview, men jeg synes bare, det er så stærkt, at Jesus har overvundet døden. Det må jeg sige. Ja. Jamen altså, du er jo præst, selvfølgelig. Altså, det er jo din profession, og det er jo det er jo noget, der betyder noget for dig, og også at kunne fortælle om de her ting. Ikke? Ja. Så selvfølgelig må du gerne. Det er jo det, vi er her for. Ja. Men jeg synes også, at der er jo der er også et sted, hvor en far han kommer til Jesus, og hendes søn er syg, så siger faren til Jesus, jeg tror, hjælp min vantro. Vantro er jo, at man har svært ved at tro. Og jeg vil også sige, at selv jeg kan nogle gange have svært ved at tro. Altså tro er jo en svær størrelse. Men nu oplever vi jo, det er forår, det var ikke længe, så begynder påskeliljerne at komme op. Og en påskelilje er jo sådan en kerne, der ved sådan en påskelilje er jo sådan et løg, der ligger i jorden, det vil have. Og et løg, det ligger i mørke, men selv når det er mørkt, så begynder det at spire. Det kan være mørke og kulde, men det begynder at spire. Og sådan er det også med troen, at selvom vi ikke kan måske se så meget, så er der lige noget, der spirer, og der er også den der salme, vi synger påskeblomst, hvad vil du her? Så selv i det der mørke, så kan vi måske opleve det der gule skær, der kommer, at der er et glimt af tro, vi fanger. Og den salme kan også godt lide, fordi den beskriver det der med, at troen, den kan jo være ustabil, men alligevel så midt i vores mørke og midt i vores ustabilitet, så kan troen alligevel vokse.
Og det er jo det, der også skal siges, det er jo ikke os selv, der frembringer den. Det er jo måske, fordi vi ser, at der er noget omkring os, som gør, at vi kan tro. Tro er jo aldrig noget, som jeg skal tage mig sammen til, men det er noget, der bliver mig givet. Men vi skal strække ud efter lyset og varmen, som jo også påskelinjen gør, når den kommer op. Så. Til det vil jeg også sige, at hvis der sidder nogen derude, som for eksempel ikke er religiøse, men bare har noget livserfaring, så kan man sige, at selv i de mørkeste tider og i perioder, hvor man rigtig, rigtig har det svært og hårdt, så der kommer jo gode tider igen. Ja, det gør det. Og det er jo det kan være svært at tro på, men jeg synes, det er et godt billede omkring genopstandelsen, at han står ved siden af. Ja. Om han så er der eller ej, ja. Men at Jesus han på en eller anden måde klapper dig på skulderen og siger, der kommer gode tider igen. Ja, eller i hvert fald han er lys. Der er jo også mennesker, der ikke oplever gode tider. Så der er jo mennesker, som sidder med en sygdom, som man ved er til døden. Ikke? Så det er jo ikke sådan, at vi bliver lovet, at alt bliver fikset. Men det jeg tror på er, at når vi har det svært, så er der alligevel et håb. Og håbet er jo også, at der er et liv efter døden. Det er jo det kristne håb. Og håbet, og det vi så kan opleve, er måske, at vi oplever en fred midt i den uro, vi lever i. Det er jo det, som jeg mener også, vi kan opleve gennem troen. Og der er også det, der er Helligånden, at vi har jo så efter påske, er der jo pinse, hvor Helligånden kommer til jorden. Det er jo Gud, der sender sin ånd, som er til stede blandt os lige nu. Det er som vinden. Jeg siger nogle gange til mine konfirmander, I har en mobil i hånden, men hvordan virker den? Det er jo nogle stråler i luften, som gør, at I får en forbindelse. Sådan mener også der med Helligånden. Vi kan ikke se det, men vi kan mærke det. Og det er jo Helligånden er jo netop Jesus, der står lige ved siden af os. Så det er jo ikke sådan, at livet nødvendigvis går på skinner, når Jesus er ved siden af os, men han er der. Han sætter sin hånd på vores skulder. Maria oplevede midt i sorgen, oplevede hun den glæde, eller påskeløjet, der spirer frem i mørket. Det er jo det kan, at vi kan finde en glæde midt i den svære tid, og så er der det her med, at kristendom forkynder, at med døden er det hele ikke slut. Vi kommer hjem til Gud, og det er jo fornemmer jeg, en tro, som er lidt kommer tilbage igen mange steder, hvor mange de siger, at der må være et eller andet mere. Og så sådan bare lidt lavpraktisk, så kan troen jo også godt være lindring. Altså i en hård tid, ikke? Ja. Altså det der med, at man tror på, at lyset kommer igen. Ja, og det er jo... Vi har jo også sagt, at den her sommersang Lyset kommer tilbage. Vi er jo glade for, når lyset vender tilbage nu. Altså, det er jo sig selv rigtig fedt, når solen vender tilbage og sådan noget. Men det ligger jo også i troen, at lyset er der også, når det er mørkt omkring os. Fordi vi går ikke kun igennem lyse-tider. Der kommer vinter igen. Men der er noget, som kan hjælpe os, eller være os nær i den her svære tid. Det tror jeg, det betyder i hvert fald meget. For mange mennesker, tror jeg. Hvis vi sådan lidt praktisk skal prøve at vende blikket lidt mod den danske folkekirke, og hvis man sidder derude og ser med, hvad er det, man kan opleve her i påsken, hvis man kommer i kirke? Ja, og lige godt hvor i landet du er, så er der en folkekirke, og så har man jo Palmesøndag, og der mindes vi jo Jesu indtog i Jerusalem, hvor de vil gøre ham til konge.
Men det ved Jesus jo godt, det bliver ikke til noget. Og så kommer jo efter, og det er jo påskeugen, det er der jo mange af påskeferie, det er palmesøndag. Så kommer skærtorsdag, det var den, vi snakker om. Ja. Og skærtorsdag hos os, det foregår jo ved, at vi holder en gudstjeneste, og så går vi herop og spiser bagefter. Der er også nogle kirker, der mødes skærtorsdag om aftenen, hvor der er faktisk nogle kirker, der har et påskelam, de deler om aftenen, og man kan også holde skærtorsdag som en aftensgudstjeneste, det har også været med til, det er også en stærk oplevelse. Så langfredag ved os, der har vi simpelthen valgt, at vi læser Jesu lidelseshistorie. Altså vi læser simpelthen, der er 9 tekster, sådan nogle kernetekster. Så det bliver mere noget læsning, og så kommer der en gæste, Bratsch hedder, hun kommer og spiller, og så orgel. Så det er læsninger og spil. Og så påskedag, det er om søndagen, der mindes vi, at Jesus han opstod, og det gør vi så også anden påskedag. Og det er nogle af de der nøgletekster, man tager til påskedagene. Så det er sådan det, der sker i kirkerne rundt omkring til påske. Det er det. Og det, der er særligt ved, altså i Bibelen står der, at der var 3 dage mellem Jesu død og opstandelse, men det er jo fordi jøderne, altså fra langfredag til påskesøndag, der er jo ikke 3 dage, men det er fordi jøderne, de tæller den første og den sidste dag med. Så det er en anden måde, de tæller på. Men det er i hvert fald det, der sker i vores kirke til påske. Men jeg ved ikke, om jeg skulle lige, må jeg citere lidt af, der er en nøglesalme, som mange siger, den skal vi simpelthen synge til påske. Og den fortæller også noget om, hvad det betyder. Må jeg læse lidt op af den til sidst? Ja, men det er, hvad? Du giver den bare gas. Jamen det er jo salmen, Hild dig, frelse og forsoner. Og jeg vil ikke selv læse det helt op, men Hild dig, det er jo sådan, den starter med, at nu skal vi juble for det, der er sket med ham, der er vores frelse og forsoner. Forsoner, det vil sige, han bygger en bro til Gud. Og så vers 2, så står der, hvad har dig hos Gud bedrøvet, og hvad elsker du hos støvet, at du ville alt opgive, for at holde os i live, os dig at meddele helt. Og så spørgsmålet, hvorfor vil Gud hele taget vende sig til os? Og så kommer et svar her, og det er jo virkelig nogle kraftfulde ord. Kærligheden, hjertegløden, stærkere rådvar her end døden. Heller giver du en tager, ene derfor dig behager, korsets død i vores sted. Det er jo vildt stærkt. Og så vender blikket ind til mod os selv. Hvordan har vi det selv som mennesker? Ak, nu føler jeg til fulde hjertets hårdhed, hjertets kulde. Hvad udsprang af disse fjelle, navnet værd til at gengælde, frelser mand din kærlighed. Og her ser vi kontrasten mellem kærligheden, hjerteglæden, det er Gud, og så vores kulde, men vi bliver mødt af den kærlighed. Og så kommer også et trosord her, så står der, dog jeg tror, at dine vunder vel udsprang til stort vidunder, mægtigt til hver sten at vælte, til isbjerge selv at smelte, til at svætte hjertet ren. Og det er jo sådan et trosudsagn, man tror på, at det kan gøre en forskel i ens liv. Og så kommer også en bøn, derfor beder jeg med tårer, led den ind i mine år, floden som kan klipper vælte, floden som kan isbjerg smelte, som kan blodskyld tvætte af. Og her der har vi det med blodskyld, at det er noget med, at Jesus døde for os. Vi kan modtage forsoning. Du som har dig selv mig givet, lad i dig mig elske livet, så for dig kun hjertet banker, så kun du i mine tanker er den dybe sammenhæng. Og så kommer der et billede på døden lidt her. Vi snakker om foråret før, men sanden er jo også, skønt jeg må som blomsten visne, skønt min hånd og barm må isne. Du jeg tror kan det så mage, at jeg døden ej skal smage. Du betalte syndens sold. Ja, jeg tror på korsets gåde, gør det frelser af din nåde. Stå mig bi, når fjenden frister, ræk mig hånden og øjet brister, sig vi går til paradis. Og her er vi tilbage med røveren, der kommer med til paradis. Og det er jo sådan for mange, det man har sådan, hvad skal vi vælge salmer? Vi skal i hvert fald have den med i forbindelse med påsken. Det er sådan en vigtig salme for mange, fordi den har sådan en kronologisk fortælling om, hvad der sker i påsken, og hvor du både har Guds aspektet, men også vores respons på det. Så det er jo en salme, der betyder meget for mange, der går i kirke. Nu talte du lidt om, at nu er vi jo Kongerslev nu, ikke? At man efter
prædiken kan komme herop, og så der bliver serveret noget mad, eller der er lidt... Det gør der skærtorsdag, ja. Skærtorsdag, Ja. ikke? Men, Ja. men er det noget sådan rent fra folkekirkens side af? Er påsken, er det et sted, hvor man lige investerer lidt ekstra, fordi det er så stort? Ja, men altså, der er i hvert fald tit, der skal torsdag et måltidsfællesskab. Vi har det om formiddagen, men mange har det også om eftermiddagen. Vi har jo så også Kristi Himmelfartsdag. Der holder vi simpelthen en brunch-gudstjeneste heroppe. Altså det er simpelthen, der er vi ikke gudstjeneste i kirken, men det er jo så, hvor vi... Altså man kan sige, at Jesus får til himmels, det gør jo også, at han sendte sin Helligånd. Det er jo også men det er jo lidt forskelligt, hvad man fejrer. Men skærtorsdag er tit et måltidsfællesskab, og det er selvfølgelig også fordi, man i det måltid så også kan mindes nadveren. Man kan faktisk godt have et måltidsfællesskab, hvor man spiser et lam, og så kan man også holde nadver ved bordene. Det er der nogle kirker, der gør. Ja. Så en stor opfordring hertil, måske til at komme ud og deltage i kirkens Men hjertelig velkommen. Helt bestemt. Ja. Men Kent, skal vi ikke bare slutte det her interview af? Og tusind tak. Jeg synes, det har været en fantastisk snak. Jamen tak. Jeg bliver selv lidt berørt af det her. Jo, tak skal du have. Det må jeg sige. Jamen det er jo dejligt, at jeg også må få lov til at fortælle lidt her. Det er jeg jo glad for. Og tak fordi I vil se med.